Jeg hedder Anne Mette, og jeg er projektleder på det her store projekt. Her der har vi kunstnere fra 12 lande. 12 professionelle kunstnere, som er vant til at arbejde med natur i den helt store skala. Og det her projekt, det er fyrtårnsprojektet i det her års Vadehavsfestival. Vadehavsfestivalen finder sted hver andet år i de 4 byer, Tønder, Varde, Esbjerg og Fanø, som er omkring det danske Vadehav. Og den her udstilling, den er simpelthen blevet til, fordi man vil hylde det her helt specielle, både kultur og ikke mindst naturområde, som udgør Vadehavsområdet. Så derfor så valgte man i 2014 at invitere en række kunstnere fra andre lande med Vadehav. Og vi er faktisk op på 12 forskellige lande. Det er lige fra Europa over Asien til Amerika. Korea, Japan, USA, Canada, Holland, Tyskland, Schweiz, Frankrig, sådan kan jeg blive ved. Og det, der er fælles for de her kunstnere, det er, at de er vant til at arbejde i naturen. De er vant til at arbejde professionelt og i den store skala. Og det kræver en masse, når man er kunstner, og det vil I se, når I kommer rundt. Kunstnerne, de kom i mandags fra alle de her forskellige lande, og de er indlogeret her i nærheden. Og lige nu, der går de og producerer og lærer området at kende, og I vil også kunne se, allerede ude i naturen er der flere, der er rigtig godt i gang. Lige bagved er det en tysk lydkunstner, der arbejder. Inde i vores workcamp, der sidder der lige nu japanere med en masse 1000 lokalt indsamlet glas og origamifugle. Og lige bagved, der har vi så vores sydkoreanere, som er i gang med på helt fantastisk vis. Han startede i går og udhule 3 træstammer, der kommer til at stå som en meget smuk skulptur. Så vi er i fuld gang, og alle er velkommen til at komme og se på. Og vi bruger naturens materialer, og det har cirka taget et års tid for kunstnerne at finde frem til, hvad de gerne vil lave her. Og alle stederne er udvalgt på forhånd, fordi når man arbejder i sådan et område, der er så naturfredet, så skal Kystdirektoratet vide alt på forhånd. Så alle værker var placeret, inden kunstnerne kom, og så var det jo så at få dem produceret. Vi bruger kun naturmaterialer, hvor vi kan, og samtidig så er det ikke en kommerciel udstilling. Det er vigtigt, at vi får fremhævet naturen og kulturen gennem kunsten, og at vi virkelig får sparket det her område op på elitelisten for samtidskunst. Og samtidig så er den ikke kommerciel, og det betyder, at om en måned, når udstillingen den lukker den 2. oktober, så bliver alle værkerne faktisk distribueret. Og så har vi lovet Kystdirektoratet området, det kommer tilbage nøjagtigt, som det var inden. Så der vil ikke være spor tilbage efter den her udstilling. Så var det også første gang, vi lavede udstillingen i 2014. Udstillingen den åbner kæmpestort med Vadehavsfestivalens åbningen den 31. august. Der kommer både prinsesse Marie, hun kommer og åbner, og kulturminister Bertel Haarder kommer også forbi. Og så er den altså åben den her måned. Der er lavet flot skolemateriale til alle skoler i området, lige fra børnehaver til udskoling. Der er materiale, hvis man tager små børn med, hvor de kan tegne og gå på opdagelse i udstillings 12 værker. De 12 værker er placeret over cirka 1 kvadratkilometer i det her område, lige ved Blåvandshuk Fyr. Og der er åbent døgnet rundt. Vi har endda en del skulpturer, der faktisk lyser om natten. Så det er også værd at komme ud og se om natten. Der er gratis adgang, og der er guidede ture hver weekend. De er også gratis. Man kan se mere på Vadehavsfestivalens hjemmeside. Man kan tagge, hashtagge og sende billeder ind på Water and Tide. Følg os på Instagram og på Facebook Water and Tide.